Assalamu alaikum, hej og velkommen til måske den sidste, ja, det kan vi godt sige, sidste video for kapitlen, som omhandler Ali Omran, Omrans familie. Og vi er kommet til vers 194, verset siger, Bismillahirrahmanirrahim, i Allah den nåde og barmhjertiges navn. Rabbana, innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, an aminu bi rabbikum, fa amanna. Rabbana, faghfir lana dhunubana, wa kaffir anna sayyiatina, wa tawaffana ma'al abrar. Vore her, vi har hørt en herol, der kalder til troen, eller en haral, herol, der kalder til troen og siger, tro på jeres herre, og vi har troet, vor herre, tilgiv os derfor vores synder, og tildæk vores forseelser for os, og lad os dø sammen med de retfærdige. Rabbana wa atina ma wa'attana ala rusulika, wa la tukhzina yawm al-qiyamati, innaka la tukhliful mi'ad. Vor herre, giv os, hvad du har lovet os ved dine sendebud, og beskærm os og beskæm os ikke på opstandelsens dag. Du svigter i sandhed ikke dit løfte. Fastajaba lahum rabbuhum, أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى يعضكم بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأودوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله Wallahu indahu husnul thawab. Og deres herre svarede dem, jeg lader ikke i blandt jer en virkendes værk gå til spilde. Det være sig mands eller kvindes, de er af samme et. De der er udvandret og uddrevet, altså flygtninge, flygtet eller udstødt af deres hjem og forfulgt for min sags skyld og har kæmpet og er blevet dræbt, jeg vil visselig tildække for dem deres overtrædelser, og jeg vil visselig lade dem indgå i haver, gennem hvilke floder strømmer. En løn fra Allah, og hos Allah er den skønneste løn. La yaghurrannaka taqallub alladhina kafaru fil bilad. Lad ikke de vantros omvandren i landet bedrage dig. Mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Det er kun en liden nydelse, så deres hjemsted er helvede. Så er deres hjemsted helvede, og et slemt hvilested er det. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. Men de, som frygter deres her, for dem er der haver, gennem hvilke floder strømmer. De skal forblive deri, en gave fra Allah, og hvad det er hos Allah, er endnu bedre for de retfærdige. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. Sandelig fra skriftens folk er der nogle, som tror på Allah og hvad han har åbenbart til jer, og hvad han har åbenbaret dem, og som ydmyger sig for Allah,
De sælger ikke Allahs tegn for en ringe pris. Sådanne skal have deres belønning hos deres herre. 10. Allah er hurtig til at gøre regnskab. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. O I som tror, vær udholdende og kappes i udholdenhed og vær på vagt og frygt Allah for at I må fuldkommen gøres. Det må være det, som hedder Ali Imran, Imrans familie, Imrans slægt med nutidig dansk. Nej, familie er slægt med gammel dansk. På gensyn til endnu en